For du vil være verdens champignon. Kuren har tag. For min kuren har tag. Okay. Jamen, der kan da lige lave en ævelskive. Ja, altså nu, vi har noget problem med forbindelse til havn. Men jeg håbte, det skulle være i orden, de har sådan noget fik om det, de kan komme over ledning. Shit. Jeg har lige glemt det igen. Og en lille bil.